Chris, hvorfor en ny AGF-sang? Jamen, jeg har været tilskuer på det her stadion, siden jeg var barn. Og jeg har hørt hver eneste AGF-sang, der er skrevet gennem tiderne, tror jeg. Så jeg har altid på en eller anden måde haft lyst til at skrive en, og det er så den, der er kommet ud nu. Så derfor. Men du skal have noget hjælp til teksten? Ja, altså, jeg er jo selv fan, men jeg ved også godt, at der er mange måder at være AGF-fan på. Så derfor så kunne jeg rigtig godt tænke mig at få en masse ord og inspiration fra alle de andre, der sidder herude om søndagen. Og på en eller anden måde så få skabt en sang, der er vores allesammens. Hvad er det fede ved AGF? Jamen, AGF er jo en rigtig gammel klub, og det betyder også, at der er sådan en ro. Det er en klub, der altid vil være os under både nedture og opture. Og derfor så føler man sig tryg og føler sig hjemme, når man kommer herud på stadion. Det er en dejlig by, Aarhus, og det er den, man er en del af, når man står på stadion og hæpper på AGF. Og så har du taget et flag med? Ja, fordi det her flag, det syede jeg tilbage i, jeg vil gætte, 6. 7. klasse. Jeg sad i håndarbejde og forsøgte at få fingrene til at overleve. Jeg tror endda, jeg syede mig igennem neglen, så jeg har blødt en lille smule for det her flag. Og så har jeg haft det med på stadion et utal af gange siden. Det har så godt nok ligget i kælderen rigtig, rigtig længe. Jeg kan mærke, at det føler sig hjemme nu, det er kommet herud igen. Det har lidt jordslåede pletter på, men det skal have med herud igen. Det er helt sikkert til næste hjemmekamp.